Det er musen her. Vi er inde i huset, mand. Sluk for det, mand. Få katten væk. Få katten væk. Kast den ned i en sæk. Ned i en sæk. Eller over din hæk. Over din hæk. Jeg ved det ikke. Bare giv den smæk. Lige i hovedet. Med et grydelåg. Lige i låget. Fordi det skal bare gøre ondt. Det skal ikke være nogle små slag. For den er nemlig meget fat svag. De skal være hård, så man kan se dens tår. Katten, den skal sige af for katten. Den skal pude. Man skal høre den sige miau, au. Det skal bare gøre ondt, så man næsten tror det ikke er sundt. Få katten væk, få katten væk. Kast den ned i en sæk, eller over din hæk. Få katten væk, få katten væk. Den skal bare have smæk. Hæng den op på en krog, eller slå den lige i låget med et brødlåg. Eller med en kaffekop med en hammer på den krop. Eller noget te på dens ben. Jeg ved det ikke. Bare få den væk. Du skal bare gøre alt. Også noget med salt. Vi skal bare få den væk, fordi den stjæler ost. I går prøvede den at slå os med en bryst. Men vi er sej, fordi vi hedder Kai. I gruppen af Kai hedder Kai. Ja, vi har 7 mennesker på vores hold, der hedder Kai. Vi er ikke kun mus, vi er også mennesker. For vi står sammen, ligesom de der katte. De er klamme. Så det kan godt være, at de er større.